Så er vi kommet op til Sten. Så må vi se, om han har noget at kan berette for os, vi kan bruge i Danmark. Jeg må se. Jeg er lidt i tvivl, men han har normalt, han mangler ikke ord da. Så lad os se, hvordan det går. Vi går op og kigger. Vi går op og ser først på pokalerne. Så er jeg fri for at sige så meget. Ja. Kan du se, hibiskuer, de blomstrer jo endnu. Og vi har også haft et vidunderligt efterår her. Ja, det er flot. De står så flot, og jeg havde lus i den i foråret, jeg klippede den helt ned til bunden. Så har den stået sådan hele sommeren. Ja. Det er sgu da flot. Jeg synes næsten lige, at skal vi ikke lige se et eller andet her, Sten? Jeg synes, det er så. Vi går op her først. Ja. Og lige stå her og kigge den her ting på det over, så kan vi tage det her, jeg har lavet her med hånden. Okay. Så ser lidt morsomt ud. Ja. Ja, det er der ingen, der ved, men det her var en ruin, da jeg købte den for 27 år siden. Ja. Og jeg gav omkring 300.000 kroner for det. Det var de penge, jeg havde sparet op til at tage til Spanien for. Ja. Og så var det jo bare med at komme i arbejde. Og siden da har jeg så arbejdet og tjent penge til at bygge. Byggematerialer i Spanien er ikke så dyre. Det er faktisk kun halv pris, eller mindre end halv pris, end det er i Danmark. Så jeg har både kunnet leve og hygge mig, og så bygge hus. Og så ser det så sådan ud udvendigt i dag med trapper og terrasser. Og jeg er jo ikke færdig endnu, det kan man jo se, der mangler tag deroppe. Og man kan ikke sidde der om sommeren. Så er der for varmt. Ja. Og så er det ellers gået slag i slag. Det er den sidste, jeg har lavet dernede. Den lave der synes jeg lige, jeg skulle have en sommer- og vinterstue. Og det er blevet en stor succes. Det ser godt ud. Det er et super sted der. Ja. Og som man kan se, så er der også stuer derinde. Der er 2. Ja. Nej, det er fint det her, Sten. Ja, så vi kommer ind her i min lille stue, og Bent han står ved siden af mig, og her er der en præmie, som jeg egentlig er meget, meget begejstret for. Det er, jeg blev nummer 2 i hele Spanien til kongepræmien, som omfatter 3 gange 5 duer, for henholdsvis på det tidspunkt var det 270, 600 km og 780 km. Og så den bedste tid sammenlagt med de 15 duer, vandt jeg denne her præmie. Okay. I hele Spanien. Ja, og det vil sige, at du siger 5 duer. Ja. I kører meget med, at I skal have 5 duer, eller så mange som muligt ud af. Vi har præmier, hvor der skal være 5. Vi har også nogle, hvor kun der er 3. Hvis der kun er med, det er lavet lidt om, hvis der kun er 5 duer med. Altså nationalt. Ja. Og den er jo national. Ja. Men da jeg vandt den, så vidt jeg husker, så var der 10 duer, ligesom det har der været på det tidspunkt. Ja. Nu er der kun 5, men det er ligegyldigt. Okay. Altså, jeg rammer nogenlunde rigtigt. Ja. Jeg kender jo mine duer. Okay. Sådan der. Men det der er jeg stolt af. Så har jeg lidt herovre også, det er også det samme. Det er også, den ene er nationalt på mellemdistanceflyvningerne. Det var i 2008, der blev jeg nummer 2. Og så blev jeg nummer 3 i 2007 i Andalusien. Med sammenlagt 10 duer hver uge på 13 flyvninger. Okay. Ja. Ja. Altså 13 uger i... 13 duer, ja. Og så til alle flyvningerne, der er. Alle de kampflyvninger, vi har med Andalusien, de gælder med der. Okay. Og der gælder det om at få flest duer hjem, og point selvfølgelig, og den laveste koefficient. Okay. Så det er ikke helt nemt. Der er 300 mand, så man kommer ikke sovende til den. Nej. Og det var så mellemdistancen, så I kan se, at mine duer kan flyve både langt og kort. Ja. Det er godt. Ja. Men det, jeg synes, der er sjovt til det er også, når man ser de ting, de bruger. Det er jo sådan noget, hvad skal man sige, altså, i forhold til det derhjemme. Det her, det er jo ikke noget, der koster en formue, men det er noget, det er sådan et minde, man har om de forskellige ting. Der synes jeg, de er kvik til at lave det hernede. Ja. Altså, hvor man får noget, der er til ejendom, frem for at man får ingenting. Man får en dum plakat. Ja, det er klart. Ja. Nej, det er fint. Så går vi videre. Det er jo det, jeg har vundet mesterskabet 3 gange, da det blev startet. Og jeg har faktisk vundet
Jeg har faktisk vundet 3 af dem. Men de 2 gav jeg tilbage til klubben, de kunne bruge. Nu er der en, der har fået det. Jeg har ikke vundet mesterskabet de sidste 3 år. Ja, den er desværre røget af. Benene er brækket, men den hører til dernede. Jeg skal have både nogle små, fine huller og sat i størrelse, og så give den lidt lim. Jeg tror ikke, den kan blive siddende. Jeg tror, den vil. Nej, de har nok holdt fest her. Det er en croissant, den er. De har holdt fest her en aften. Og så ja, det har vi nok, men det er sådan noget. Jeg ved ikke, om det er noget sten eller gips eller noget. Det er ikke særlig stærkt. Der skal ikke så meget til. Sød. Det er meget sød. Så kan vi gå ind her i huset. Det er jo... Ja, sådan ser det ud her. Mit lille hybel her. Vores det er ikke så lille det er. Jeg har faktisk 120 kvadratmeter med det her, der er her. Og så har jeg et par værelser deroppe, som er 30 kvadratmeter til sammen. Ja. Så det er jo godt nok. Men alt er jo lavet med hånden, og det var en ruin. Det er hyggeligt. De fleste, der kommer og synes, det er et dejligt hus. Ja. Og så må jeg jo sige, så må jeg jo tro på det. Det er... Ja. Og så kommer vi ind i skattekammeret, kan vi jo kalde det. Og der står alle mine præmier. Der er flere af dem, som har 3 planker på, og det er fordi, det år, der vandt jeg, ja, jeg praler ikke, men jeg vandt alle flyvningerne i klubben. Og der var ingen, der kunne forstå det, fordi det var lige meget, hvilken vej vinden blæste. Om den var 230, 250 eller 270 eller 800 km, det var ligegyldigt. Jeg vandt alle flyvningerne det år. Det var lidt flovt. Jeg synes, man ødelægger jo klubben på den måde, for der er jo ikke nogen, der får noget. Og ikke nok med det, så mange uger var jeg også både 2 og 3. Så jeg tog jo alle pokaler, så sagde jeg, nej, lad være med det, giv mig bare, så fik jeg dem til at lave. Så man kan se her, i stedet for den store her, der er så også en derovre med nogle flere plager på, de her, ikke? Ja. Så fik jeg dem til, i stedet for, at jeg skulle have 3, så fik jeg dem til at lave, så der stod for 3 forskellige stationer. Okay. Ja. Så havde jeg bare den, fordi at jeg fylder det hele op jo. Det var 2002, og det var cirka 18, og så blev jeg nummer 1 til championatet på kortdistancen. Og så blev jeg, hvad står der her? Reales. Ja, så var det nummer 1 på sikkerhed, det vil sige, jeg har haft 7-8 duer på 800 km, så fandt jeg også den på det. Okay? Når du siger 7-8 duer, så snakker man præmieregning. Nej, det gør man ikke. Det er mine duer. Jeg har sendt 8 duer, der har jeg den, der er bedst hjemme af 10. Den, der er bedst hjemme ud af 10. Ud af et vist antal. Ja. Okay. Men desværre er det sådan, og det er det stadigvæk i min klub. Ja. De er ikke nået ret meget længere, ret mange af dem. Okay. De har næsten ingen duer tilbage hvert år. Okay. De forstår det ikke rigtigt. Altså, der kan være store tab. Der er store tab, og hvis ikke du har en stamme, der er stærk, og der vil hjem, så kan man lige så godt glemme at blive noget som helst, andet man kan få en første præmie en dag, hvor man er heldig. Ja. Man skal være heldig. Men de kommer med den samme entusiasme hver år, og jeg kan slet ikke forstå dem, for det vil jeg ikke kunne holde ud. For nogle gange, når vi skal flyve de sidste flyvninger, så er vi kun 4-5-6 mand tilbage i vores klub. De andre 10, de har ikke nogen. Ja, de er faldet væk. De er væk alle sammen, og så gemmer de, så avler de og gemmer, og flyver næste år igen, og så sker der agtigt det samme igen. Det er lidt trist for dem. Men det kan jeg ikke gøre noget ved. Nej, det var det, jeg var lidt... Du tager bare, hvad du vil se på. Jamen, det var det, jeg var lidt på med de der diplomerne. Med diplomer og sådan noget. Ja, du siger, den flotte er jo her egentlig. Og så er der den tager jeg bare sådan, fordi det ligger en helt stak, men ja. Der føler jeg, at der kunne man godt gøre lidt mere ud af det derhjemme. Man har nogle, A4 eller A. Den er nummer mindre, 3, er det ikke? 5 er sådan noget. Ja. Og i sort-hvid, altså. Nu er det bare lige... Og den er forresten, den er fra 2011, så det er ikke fordi, jeg er gået i stå. Der blev jeg nummer 3 til championatet i hele Spanien på sikkerheden, det vil sige flest uger hjemme i kapløbningstid. Ja. Der blev nummer 3 i hele Spanien, ikke kun i Andalusien, hele Spanien. Okay. Men har du ansat en til at pusse alle dem der? Nej, jeg gør det kun en gang om året eller hver andet år. Kommer der ikke samtidig nogen fra Marokko eller sådan et eller andet sted, der kunne jeg burde ansætte en til det, men altså, så du komme forbi. Men det, jeg har sådan en, du ved godt, man kan få sådan nogle med nogle fjer på. Ja, det er rigtigt. Der kan man bare gå og gøre sådan. Men altså, de tager ikke sådan imod. Det er faktisk brune træværk, man kan se lidt mere på.
det var så, da jeg begyndte, det var 2001. Jeg har den der pokal står nede med duerne. Og det er jo meget godt, den gør det. Ja. Og det var så championatet nationalt i hele Spanien. Og der er vi omkring 5.000 mand. Så det er vel meget godt at blive nummer 1. Ja, det er noget, kun man bliver en gang i sit liv. Jeg tror ikke, jeg kan blive mere, fordi at det er jo ikke som i Danmark, hvor vi, altså regionerne hos os, det er jo hele vejen rundt. Ja, det er klart. Ja. De flyver fra syd og nord, og nord og syd og ned. Ja. I Danmark, der flyver I fra nord eller vest. Ja. Altså sydvest og så nord. Ja. Men med 2 forskellige præmier. Ja, i en region. Ja, altså her er Sjælland. Ja. De flyver Sverige. Ja, ja. Vi flyver ikke Sverige i Fyn. Så ja, det bliver altså regnet ud hver år, så det er meget godt. Okay, jeg er jo der er også for englænder. Men altså, det er stadigvæk, altså, hvis jeg falder væk, og det stadigvæk er der, så bliver det glædeligt. Og jeg kan jo snakke på det, og der er med mig. Det er ikke hende, der laver årene, det er hende over. Det er han, der hun har været parret sammen med ham, og så havde jeg ikke nummer 20. Der var min første uge 2 gange sidste år, men jeg mistede den på udkommet. Det var lidt ærgerligt. Så var jeg 2 gange 700, var hun min første uge. Hun var nummer 7 i foreningen, nummer 10 i foreningen, så hun var god. Men faren til var venner på dagen fra Frankrig. Det er i klubben. Ja. Så man kan se, så er de ved at være færdige med at fælde. Også de gamle duer. Selv dem, der ikke har været parret sammen, de fælder også. Ja, de mangler jo sådan set kun en fjer, kunne vi se. Ja, og nogle er på den sidste, så ja, det er den sidste fjer, de kører. Ja, den der senere var altså også blevet god, den der sidder lige for. Muskel der. Ja, den havde lige holdt i går. Ja. Den er blevet rigtig god. Ja, han ser godt ud. Ja, og den er herinde for nummer 22. Og så en god hund, som har fløjet. Hende, der sidder der. Jeg kan jo ikke huske det hele, når man står her. Men jeg kan da være hvor det er henne her. Og det hutter jo så også. Ja, 301. Jeg har jo efterhånden fra mit avlspar det ene her. De har efterhånden vist sig, man skal jo lave mange, før man får noget. Ja. Men nu har det altså, efterhånden er der en 5-6-7 stykker fra det samme par. Okay. Som gør sig gældende. Og hun var hende, den her hund, kom i år for 800 km og blev nummer 2 i klubben og nummer 30 ud af 1700 duer i hele regionen. Okay. Og det var en hård flyvning. De fløj kun 840 meter de første uger. Jeg tænkte, dem kan jeg lave på stribe. Hun er flot til det her. Ja. Så der er der alle de blåbåndene der. De bliver rigtig gode. Det er en fantastisk ord, og så fremme og så fat. Dem her, de er ikke ude nu. Jo. Men det er godt nok ude. Ja, det er andet. Jeg kan huske, at jeg har lavet en flok senummer, eller sommerover, hvor det vil være. Hvor de fik æg der juli måned, og udklækket midt i juli. Ja. Og det gør jeg hvert år, når jeg er færdig med at kapflyve.
på alle de bedste, det vil sige, for jeg der er kun de bedste tilbage, ja. Og de dårlige er ikke kommet hjem. Nej. Okay. Og der trækker jeg så et kuld unger. Ja. En for et par og to, og alt hvad der bliver. De får bare lov til at passe sig sammen. Hvad gør du så med dem år efter? Dem starter jeg bare op stille og roligt. Okay. Som jeg gør med alle de andre. Og hvis så de begynder nogen, som jeg viste dig forleden dag på, så ryger han nok på afslaget. Fordi han er blevet så god. Men denne her han er født midt i juli. Okay. Og han har smidt 7 slagfjer, og der er kun 8 slagfjer, og der er kun 2 tilbage. Ja. Det er altså hurtigt. Ja, det er fint. Det er jo vejrforhold. Nej, det er aldrig sket for mig før i 50 år. Ja, i hele min brevduekarriere. Og da jeg lavede 23, det var kun 7 af dem, der gjorde det. Det var ikke dem alle sammen. Okay. Hans bror for eksempel, han er kun ude på den 5. Det er ikke noget med familie at gøre så. Nej, for det er forskellige familier. Ham her, han er jo familie fra nogen. Jamen, nu tænker jeg på dem, der har gjort det. Er det så? Det er forskellige duer. Ja, nej, han er jo den, der er mest ude af familien, faktisk. Okay. Fordi hans mor er halv fra nogen. Ja. Og han var rigtig godt i år også. Ja. Faren er en af mine gamle, han er avlet på mit avlspart over. En af mine gode halvøjsager. Ja. Han ryger nok på afslaget ham der, for han er lidt stor, han skal have lov til at udvikle sig 2 år. Men det er blevet vidunderligt han har en redeunge, som er rød. Så det er jo godt, men den har ikke fældet. Den er kun ude på 6. Han er godt i gang med at udvikle sig nu. Jamen han mangler meget, men han ikke også tosser rundt her som en idiot, når han flyver, fordi de kom jo først ud meget sent. Så de har ikke rigtig kunnet finde ud af det der med at flyve i flok. Og normalt har jeg mine unger, indtil de er et par måneder. Jeg har erfaret, at jeg mister faktisk ikke nogen så. En måske. Ja. Fordi så flyver de jo med det samme. Så hvis høen går efter dem, ja, så flyver de jo, og så kommer de hjem igen, fordi de har gået ud derude nogle måneder. Så det er fint ham her. Jamen han bliver god. Jeg har også tænkt mig at på afslaget, fordi faren, nej ikke hans far. Prøv lige at tage ham med den musle. Ja, altså en musle. Ja. Sidder han lige der? Nej, det er ikke ham. Er det en rød musle, eller? Nej, det var ham, der sagde, der lige. Og den der unge, senungen, ja. Det er jo senungen. Okay. På samme niveau som den er nok noget lidt ved siden. Nej, det var ikke ham. Det er også lige meget. Jeg tager den, der bare, vi går derind, vi må godt bevæge os på den der bil. Der sidder nok her et sted og 2 gange. Ja, han går der. Det du lige har haft en hånd, der er det der er jo helt her, det er jo de familie alle sammen, der kommer her. Og nu det. Det er helt klart. Prøv at løbe det helt bag. Det er en lille frækker. Den er stor, jeg tror han er. Nej, det er godt. Han sidder op. Han sidder det. Den er faktisk, jeg havde den i hånden i går. Den er fra samme tidspunkt. Ja. Den mangler 5. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, det er lidt underligt. Ja, det er meget, meget underligt. Men det er jo det, jeg tror, om det var fordi, det var forskellige stammer. Nej, det er det ikke sige. Ja, det kunne det godt være. Men det er helt spredt forvirring, skulle jeg til at sige. Men den har jo også udviklet sig helt fantastisk, den her. Faren var nu nummer 1 på udstilling i Andalusien. Prøv lige at gå herovre, så får jeg faldet lys. Nej, nu kan jeg ikke se det. Moren har næsten samme farve. Også et musle. Han er fint, ham her. Ja. Jeg tror også, han ryger på afslaget, fordi han kommer ikke til at skade. Og da de ikke kommer videre end det kuld, de laver, før de bliver fløjet ud, den jeg laver. Så hvis ikke de duer, så bliver det væk. Ja. Så var der noget, som vi snakker om den anden dag, det var, at det der undrer mig lidt, det var, at du har næsten ingen klarhed i duer. Og det er jo, hvis man tænker på det hjemme, så ser man ikke mange klarhed, der egentlig er gode på de lange, for at sige det. Jeg har ganske få med lidt klar til sådan. Det er sjovt, det ved ikke, hvorfor de kommer. Men det er nok, det klare ligger nok en lille smule, tror jeg, fra de famoleduer, som er ligesom hende, der sidder der. Okay. Ja. Hun har ikke helt det øje. Det her, hun har fløjet nu.
Ja, hun bliver jo næste år. Hun er fra 2000, og hun bliver 7 år. Hun kan ikke flyve mere nu. Hun kommer også hjem i år. I år har hun også fløjet 2 gange 800 og givet mig point. Men hun har fløjet i 7 år. Det er en af de få, som overlever, eller har overholdt det. Men det er jo også en dejlig hund. Hun er fantastisk bygget. Ja. Og kan også flyve. Selvfølgelig nu flyver hun ikke så hurtigt mere, når hun kommer hjem. Ja, det er jo jeg har ikke. Ja. Det er jo på grund af, det har jo givet sig selv, fordi jeg har jo aldrig sorteret min duer efter øjne. Jeg siger jo som de gode gamle duer. Nu når du er ude på, for eksempel med hende her på 800 km. Ja. Hun er 2 gange, ikke også? Ja. Ja. Hvor mange gange flyver du derud til de 800 km? Vi har kun 2, der er 800, men så har vi 2 gange 700 og 1 gange 600. Hvor mange kan de risikere at få? Ja, de kan sgu risikere at få dem alle sammen, hvis de går godt. Hvor langt er der imellem, cirka? Ja, der er altid 14 dage eller 3 uger. Nå, det var det, Ja, fordi... det er der altid. Men det her skal slet ikke lade sig gøre. Fordi når jeg siger 800, så er det stensikkert 1000 km. Ja, lige nøjagtigt, ja. Og de skal ud om bjergene. Og det der er jo noget, jeg har lige lavet 4 år på hende. Hun er super. Ja, med en blå hand. Som var... Det er godt, det er. Hey. Jamen, det var sådan mere. Det er noget, de laver heroppe, for det er ikke særlig rent, kan I se, men det er jo ligegyldigt. Det er jo ikke andet end smuld fra hø og halm og hængstidene. Det her plus... Ja, så bruger jeg bygger hvede. Ja. Det er hårde. Ja. Vi har 2 slags, det ved ikke, om vi også har i Danmark. Jo, det har vi her mælken. Ja, det skal være den hårde. Ja. Bygger hvede. Og så flyvefor. Okay. Så 50 kilo flyvefor. Ja. Til 40 til 120 kilo blandet af de 3 andre ting. Okay. Det bruger jeg nu. Den her, Lige til jeg skal flyve. Jeg synes bare, det så ud til, at det var afskrevet solsikke. Jamen, det er det ikke. Fordi solsikke, det der olie i, det er der ikke det her. Det er ikke solsikke. Det er solsikke, det ser. Hvor? Det er sådan set... Nå, altså, det ved jeg godt, men de er meget mindre. Det er mig om... Solsikkerne er mig om det, vi bruger i det her superdiæt. Ja. Det er så noget diætfor, fordi der er ikke noget... Det er ikke til at flyve langflyvninger på. Okay. Jeg vil kalde det for vækstfor. Ja. Til ungerne. Det er godt for til ungerne. Og de kan godt lide det. Og så når du flyver om sommeren, er du så hård til majs og sådan noget? Så bruger jeg kun min superblanding. Okay. Og ikke andet. Og så tilsætter jeg, så køber jeg 100 kilo småfrø til undulater. Ja. Jeg flyver jo aldrig på korn i krogen, andet end småfrø. Okay. Inden de bliver sendt? Ja. For de lov at æde det, de har lyst til? Nej, det gør de ikke. I hvert fald ikke. Nej, det gør de aldrig. Jeg vil ikke have en due, der sidder i en kurv med. Det giver kun... De bliver bare tørstige. Ja. Og det er jo ikke sige det til... Hvornår sender I det? Altså, vi sender jo normalt, vi sender jo hele tiden, men vi sender jo som regel fredag, ikke? Ja. Eller lørdag. Altså, en dag. Ja. Det er kun de lange, altså de lange flyvninger, der kan det være onsdag allerede, og vi kommer ud lørdag. Og det kan være torsdag og kommer ud lørdag. Ja. På dem, der er over 600. Og der knaller du til dem foringsmæssigt op til det der? Og ja, de får bare lov at spise det, de har lyst til. Okay. De flyver hver dag, de skal have mad. Tag det, de det vil have. Ja, det er de. Og småfrø. Okay. Men de går godt til småfrøet om sommeren. Det lærte jeg af Poul E. Jørgensen i Brede. Ja. Han brugte 200 kilo om året om sommeren næsten. Det lå altid og flød på gulvet. Der var 40, og der var mindst 40 eller 50 gråsblå inde at spise også. Det var fint. Men han fløj fantastisk. Det går ikke. Ja, det er mit store trofæ, jeg vandt, da jeg blev nummer 1 i hele Spanien på langflyver af løjet. Det er nu stået hernede lige siden. Jeg pusser det en gang imellem, men det er blevet lidt skjoldet. Det der er jo ikke rigtig sølv, det er sådan noget plat sølv. Og det kan ikke tåle den fugtige luft og sådan noget. Så bliver det langsomt trist. Men det er ligegyldigt, præmien er der, og jeg har vundet den, og jeg var meget stolt af den, og det er jeg stadigvæk. Ja. Ikke i dag, ikke? Skulle ikke vi have lige spist hjemmefra stedet? Nej, det. Ja. Nej, det er det, jeg siger til Lasse, du lige får at tage lidt hus og sådan ned for at se på alle dalen og det hele det ligger sammen. Ja, min grund den går ned i dalen her. Jeg har cirka 10.000 kvadratmeter. Eller 8.000. Ja. Det skal være. Nu flyver duerne rundt her, kan I se. De har nu fløjet en lille times tid. Og så går de ind.
når far han tæller. Jamen, de har ikke fået været endnu. Det Nej, det går. Det gør jeg jo det samme, når vi er uden for sæsonen. er ham der laver alle de gode unger. Okay, ham den røde der. Han er rigtig god på morgen. Det er 79, hun har også fløjet. Hun har også 7, hun har også fløjet alt op deroppe altid. Og hun er den, jeg har tættest på formoduerne i dag. Og hendes bror, han blev nummer 1 i hele Andalusien over 2 år. Også på langflyvning. Ja. Og de har lige 2 år inde på gulvet. Den røde, du så, den anden der er oppe, og så ham der, jeg vidste, at der var nummer 2. Det er 2 søskende. Okay. Og det tænker jeg, du tager lige 2 hurtigt her, så er du har dem. Ja. Og de kommer så ikke ud. Jeg tror, de også går direkte på afslaget. Hvor mange har du vundet på afslag? Altså i sidste par år har jeg kun haft 6 par gående. Ja, det er fint. Jeg havde 12 par i en lang periode, men det blev det ikke bedre af. Nu er efterhånden igen, fordi jeg får ikke ret mange duer ind på mit slag udefra. Det kan tælles på en hånd over 27 år. Ja. Men jeg er meget længe om, at de får lov til at blive til mere, end at flyve. Ja. Så jeg vidste også nogle gange, at jeg skulle have holdt tilbage. Men så har jeg normalt altid afledt på dem inden. Så hvis jeg mister en god kampflyvelse, så der er gået godt en 2-3 år, så har jeg mindst 2-3 unger gående på slaget fra den. Okay. Det er ikke sådan, at jeg siger, at det var har jeg aldrig, fordi tit sker det jo det, når man flyver med dem. Ja, så man får aldrig afledt en due på dem, og så lige pludselig opdager man, at så har man sgu lavet en, og det er bang. Ja. Og så kan man ikke lave flere, fordi de er væk. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Og det har jeg så aldrig ikke rigtig oplevet på, så det har været noget tab for mig. Og jeg har hele tiden haft en bror eller en søster så i stedet for. Ja. Og det skader jo ikke. Nej, det var fint, den der. Ja. Det var en god idé, når vi var færdige, så lige tage et stykker, som man havde det. Ja. Fordi snutter den så næste år, så har du stadig Så har jeg stadigvæk det, fordi nu får de ikke lov til at give det ikke. Jeg har jo afledt de sidste 3 år, og det giver lidt skylden for, at jeg ikke har været toppet lidt mere. Bortset fra det, så kiggede jeg forleden dag på mine resultater de sidste 3 år med mine 1-års duer. Ja. Der er den bedst flyvende i hele Andalusien. Okay. Med mine 1-års med 5 duer. Ja. Og jeg har været placeret nationalt hver gang som den bedste i regionen. Okay. Så det er ikke så tosset. Nej. De har også respekt for mig hernede. Hvor mange medlemmer er der i regionen, cirka? Vi er omkring 350 mand, Okay. Ja. så det er jo meget pænt. Ja, det er sgu. Ja. Ja, det er fint. Og det strækker sig jo til, vi flyver jo alle sammen, vi får alle sammen, det er også noget nyt, der er sket de sidste 3 år. Alle duerne på alle de 10 flyvninger, vi har i regionen, de bliver sluppet samtidig. Både til Sevilla, til Cordoba, Jerez, alt, og så til os, Granada. Altså det er sådan en stor regnbue, og så går de sådan hjem. Ja. Der er jo for mig herfra til Sevilla lige i luftlinje, der er der 1.500 kilometer. Ja. Men jeg flyver mod dem på flyvningen. Ja. Så det er det samme, som vi har og vi i har næsten, regionen. Ja, det kan man godt sige. Vi har jo når vi har men 150 km, så er det jo næsten på den lange. Ja, men her er det sgu på den led. Det er ikke på den lange led, hvor de skal fortsætte. Her kommer de, hvis hullet er her, så ligger det sådan. Ja. Og så ligger Sevilla herover, Cadiz her, Cordoba her, Granada her. Det er ikke sådan, at de kommer ind i en lang linje. De skal selv stå fra, for ellers så havner de i Cadiz. Ja, det er rigtigt. Ja, det er da klart. Og så kommer de først næste dag. Det er ligesom de siger derhjemme, at hvis ikke du slår fra, så havner de fra Frederikshavn. Ja, hvis de er medvind, så gør de. Og det sker også her. Men når vi har så, det er fordi her, om vinteren kommer vinden hovedsageligt fra nord, nordvest, nordøst. Okay. Ja. Så derfor har vi det lidt svært her. Det vil sige, det har vi så ikke. Når vi bare den er nordvest, så er det fint. Og så kommer duerne tættere på her. For jeg har nemlig stemplet duer for et par år siden på 600 km, samtidig med, at de stemplede Sevilla. Og de er 100 km kortere. Eller 80. Ja. Fordi indflyvningsvinklen er forskellig. Ja, det er klart, ja. Men det er også bjergen, der har noget at sige der. Nej, den dag er det jo så ikke, fordi der flyver de bare hurtigere. Okay. Altså, kan ikke nå til de andre, de kommer i afdrift. Ja. I forhold til, hvor de skal hen, så de må gøre sådan, og så ind igen. Okay. Men da vi har op fra nordfra, og så over Madrid, og helt ned til Sevilla, det hedder Sølvsletten. Okay. Og den er helt flad. Ja. Så duerne skal ikke over nogen bjerge dernede. Det er kun her hos os de sidste 60 kilometer,
der opstår der bjerge hele tiden. Og de kan ikke flyve over dem. De flyver udenom dem. Derfor er det sådan set hårdt at flyve i Malaga og provinsen. Det er ikke nemt. Jeg siger tak for besøget. Og jeg håber også næste gang du kommer, du vil lave en film, og så den første ikke duer, for så kommer du 2 gange. Ja, det er rigtigt. Det vil jeg gerne. Ja. Men hvor skal jeg bygge henne, hvis jeg kommer? Du kan selv vælge stedet. Okay. Der er frit valg. For eksempel, ja, men der laver jeg... Det er en fordel at ligge lige bagefter. Eller også lige her i fronten. Jeg er jo ikke gift, så det er mig, der bestemmer. Jeg skal ikke spørge nogen. Nej. Men selvfølgelig, jo tættere du kommer på mit slag, jo færre problemer vil du jo have. Så de kommer hjem samtidig i det mindste. Du mener, du hjælper mig? Ja, det er i starten i hvert fald. Tak, Sten. Det var hyggeligt at møde dig. Og så du begynder at slå mig, så ryger du derned. Det er godt. Tak. Ja.